Kåre, og jeg vil gerne snakke lidt om kvilte i dag. Jeg har taget en del forskellige kvilte med, for at forklare lidt omkring opbygning, forskellige features, hvad man skal være opmærksom på, hvis man vil ud og prøve at købe en kvilt. Kort forklaret, en kvilt er jo en form for åben sovepose uden hætte. Altså, du har fodboksen hernede. Den kan være udformet lidt forskelligt, men typisk sådan den nederste halve meter her er lukket til ligesom på en sovepose. Og så den øverste del her, den er så åben, typisk med sådan nogle stropper her af en eller anden art, så man kan lukke den sammen under kroppen. Og så heroppe i hovedafdelingen, der er ikke nogen hætte deroppe, så på den måde ligger man ikke inde i en hætte, ligesom man kender fra en sovepose. Der er en eller anden indsnøringsmulighed, og man kan klappe den sammen heroppe ved hovedet. Og hvis man skal snakke sådan generelt fordele ved kvilte, personligt synes jeg, at der er højere sovekomfort i den. Det minder mere om en almindelig dyne. Du har god varme til fødderne, det er lidt anderledes end en dyne, hvor man kan ligesom putte dem ind her, så er de varme derinde. Men du kan nemmere justere med hvor meget varme du får overdelen her, og åbne det lidt op, så der kommer lidt kulde nedefra, eller lukke den helt til. Og du ligger ikke ligesom ned i den på samme måde som en sovepose. Det er ikke helt så klaustrofobisk som en sovepose. Så liggekomfort eller sovekomfort er bestemt en af de ting, der gør, at folk de vælger kvilte. Både kan man sige, når man sover på jorden i telt eller shelter, eller hvor man nu sover. Men også meget brugt, når man bruger hængekøje, at man bruger en kvilt i stedet for en sovepose. Det er lidt nemmere at sove i det, og det giver også sådan varmemæssigt lidt mere mening. Så er kvilte sådan 20% måske lettere end en sovepose. Du sparer en del materiale ved ikke at have det her nedenunder, som du alligevel bare lægger på i en sovepose og trykker flat. Så du sparer en del materiale der, og så sparer du også hætten heroppe. Der bruger man typisk bare sin egen hue. Hvis det er rigtig koldt, kan man sove enten købe en specifik dun- eller fiberhue til det, eller også bruge sin dunjakke eller andet til det. Så den er noget lettere. Det gør så også, at den er mere kompakt, kan man sige, fordi du har mindre vægt og mindre dun og mindre stof. Så den fylder også noget mindre end en sovepose, der er tilsvarende varmt. Den er også lidt mere simpel, kan man sige. Der er ikke en lang lynlås, der kan gå i stykker og bruges hele tiden. Altså lynlåsen her i fodboksen bruger du ikke så tit, vil jeg sige. Og du kan også få med en helt lukket fodboks. Så der er ikke så mange ting, som kan gå i stykker på, som på en sovepose. Så det gør også, at den er mere simplere og måske lidt mere holdbar, kan man sige, på det område. Det er sådan hovedfordelen, eller hvad skal man sige, ved en kvilt. En af ulemperne, som nogen oplever, er, at fordi der ikke er noget på undersiden her, materiale på undersiden, så kan der godt komme sådan lidt luft indunder, hvis man ikke lige helt får det her til. Specielt hvis man ligger og vender og drejer sig meget, når man sover, så kan det være et problem. De fleste producenter i dag, de leverer så deres kvilte med sådan en slags fastspændingsrem, som man sætter rundt om sit luftunderlag. Og så kan man så klikke spænderne her ind i, så egentlig at kvilten den sidder fast på soveposen. Så selvom du drejer dig, så drejer du dig kun ind i selve kvilten, så falder den ikke af. Det fungerer egentlig ret godt, synes jeg. Altså, det er ikke noget, jeg bruger. Jeg sover ret hvad skal man sige, stille og roligt. Jeg bevæger mig ikke ret meget i søvn. Hvis man bevæger sig rigtig meget, så er det i hvert fald en god idé at bruge det her. Så jeg oplever det ikke som sådan en stor ulempe, men det er der nogen, der gør. Det kommer også an på at sove, men i shelters meget kan det være en rigtig god idé, også når man sover i sovepose, at have en bibipose, altså have en tynd, vindtæt pose, som ligesom dækker rundt omkring en, så der ikke kommer så meget luft ind. Så vil jeg gerne snakke en lille smule om sådan forskellige opbygninger af en kvilt. Og også altså, hvor varmt man kan bruge dem og så videre. Det her det er sådan en 3-4 sæsons kvilt i Danmark. Det er en Lighten Equipment Revelation kvilt, som har lige omkring 450 gram dun i sig. Vejer lidt under 700 gram. Og
og har sådan en meget, hvad skal man sige, klassisk opbygning. Hvis vi starter her fra toppen af, så du har samknapningsmuligheder herop. Du har sådan en knap her. Personligt foretrækker jeg måske lidt et spændende problem med det her knap her, at det godt let går op, hvis man vender sig lidt sådan åben her. Så jeg foretrækker måske lidt mere et spænde. Så har den en statisk snor heroppe, altså man kan ligesom justere med den. Jeg er måske en lille smule mere til elastiksnor, men det er sådan lidt, hvad man er til. Det giver sådan lidt mere bounce. Så er der sådan spændemuligheder hernede af, både til at spænde den fast i kvilt, men også til at spænde sammen, hvis det er rigtig koldt omkring kroppen. Så har den en fodboks, der kan åbnes hernede. Du har en lynlås her. Smart har de lige sat sådan en lille knap her ind, så lynlåsen ikke bare glider af sig selv. Det er en fin lille detalje. Man kan altså åbne her. Åbne lynlåsen. Der er ikke nogen sådan tube eller baffle her med dun her, men det ved jeg heller ikke, hvor nødvendigt det er. Den ligger nedad mod underlaget. Så har du så sådan en snortræk her, der kan åbnes. En ting, der måske mangler lidt ved de her Enlighten Equipment kvilde, som de er vist begyndt at lave, er, at der ikke er sådan en baffle hernede, der ligesom lukker til her. Så du har egentlig, selvom du har lukket den til, har du lidt en kuldebro her, hvor der godt kan komme kold luft ud og ind, eller komme varm luft ud. Så har du endnu en knap her, og så kan man så åbne helt op. Og så justere de her ender her. Så du egentlig bare åbner den op, og så har du egentlig helt åben fodboks. Nu er vi over i en dyne, så hvis det er sådan relativt varmt, så kan man åbne den helt op. Kan du godt, i princippet, hvis du ikke sover alt for varmt, kan du godt bruge den om sommeren. Personligt vil jeg vælge noget lettere og tyndere, for det, altså, du har alligevel en vis mængde dun at gøre med her. Men i hvert fald for nogen vil kunne bruge den 3-4 sæsoner i Danmark, for andre vil den være for kold om vinteren eller for varm om sommeren, hvis man sover rigtig varmt. Men rigtig godt bud på en meget, meget all-round en. Så enten om sommeren kunne man jo købe en lille smule tyndere kvilt, og så supplere med noget en tynd sovepose, eller hvad man nu vil. Eller supplere med tøj er også en rigtig god idé. Men det var sådan en Enlighten Equipment Revelation kvilt, det her. Så har vi en CPAX kvilt. Har også de her, den har altså en lille smule mindre dun, men bruger noget lidt tyndere stof end Enlighten Equipment kvilten. Så den får en lille smule mere loft. Og så har den en lukket fodboks, som I kan se hernede. Der er ikke mulighed for at åbne den op. Det gør så også til gengæld, at fodboksen er noget varmere, og den er jo syet helt til, så der kommer ikke sådan et hul hernede inden og skaber en kuldebro. Og igen har de her spænder her, så du kan spænde til. Også heroppe ved hovedet. Og så har den elastik i stedet for statisk snor heroppe, og har også et spænde heroppe i stedet for en knap. Der er også en lille smule med de her baffles, hvordan de er. Enten har man typisk sådan langsgående her, og mange gange tværgående nede i fodboksen, eller også har du tværgående hele vejen. Og det er lidt i forhold til, hvordan du gerne vil kunne justere dunmængden, og hvor godt det holder på dunene. Du kan også have, som du ser på Enlighten Equipment her, har en lille smule anderledes opbygning i boksen her. Du ligesom har sådan nogle langgående her, og så har du tværgående her. Det gør det også lidt lettere at genfylde dunene, hvis det er sådan, at man på et tidspunkt vil have lidt flere dun i. De her, de koster, den her den koster 2500, hvis du skal have den til Danmark cirka. CPAC koster en lille smule mere. Det er lidt lettere materialer, en lille smule bedre dunkvalitet, sådan nogle ting. Den er en lille smule varmere, vil jeg sige, end Enlighten Equipment, selvom den vejer måske 100 gram mindre, fordi den har en lukket fodboks og bruger lidt lettere stof og en lille smule bedre dunkvalitet. Så har vi et europæisk mærke, Cumulus. Det her det er deres tykkeste almindelige kvilt, en 450 kvilt, i sådan en standardversion med Pertex stof. Hvis vi sammenligner den har samme type fodboks som Enlighten Equipment kvilten, vi så. Den har så en dune baffle hernede, for ligesom at sikre, at der ikke kommer så meget kulde ud eller ind her i den her åbning, man kan have hernede. Omvendt her har den ikke en lille knap her. Det er nu ikke fordi, altså jeg bruger selv en lignende type kvilt, og det er ikke fordi, jeg oplever, at den går op. Det er bare fint at have sådan en lille knap til at holde på det. Igen kan du åbne det helt op her.
Den har så også sådan en doom baffle her nede i fodenden, så når man lukker den helt til her, så vil der ikke være et hul igennem her. Så vil det være lige så tyk som alle andre steder. Så du får ikke kold luft, der trænger ind der. Men det er også meget samme opbygning. Igen de her spænder her. Samme type spænder, de bruger alle sammen næsten. Så i princippet kunne man godt bruge samme snøringssystemer. Og så har den så også en lille dune baffle heroppe ved hovedet. Så når man suger det her til her, så får man ligesom her hen over nakken og så videre lukket helt til. Så det kun er oven for hovedet, man kan komme ud. Man kan også med fordel, hvis det er rigtig koldt, og hvis du fryser let, bestille en lidt længere kvilt, så den lige er en 10-15 cm længere, så du kan lægge den hen over hovedet. Så behøver du faktisk ikke rigtig så meget hue. Det fungerer rigtig fint, specielt hvis du sover på siden eller på maven. Hvis du sover på hovedet, så er det lidt ubehageligt at have noget hen over ansigtet, kan man sige. Men den kan altså købes i Europa, den her, enten direkte fra Cumulus eller hos et par forhandlere rundt omkring. Rigtig fint bud. Koster lige omkring 2.000, tror jeg det er, man giver for den i normal konfiguration. Man kan så også få en lille smule bedre dunkvalitet og lidt lettere stof, eller man kan få noget meget vandafvisende stof at bruge den i. Men rigtig fint også. Ja, det var de første her, jeg viste her, altså C-Packs og Enlighten Equipment, og også Cumulus Quilten er nogen, jeg har lånt af Martin fra Outdoorians, som jeg har haft lidt til test nu her. Og alle er sådan kategorien 3-4 sæsonskvilde, altså de går ned til sådan omkring minus 5 grader, har de komforttemperatur til. For mig er de næsten for varme nu at bruge om vinteren, selv når det har været minus 10 grader her, fordi jeg sover meget varmt. Men jeg vil sige, at de er rigtig gode bud på kvilde, som for mange vil fungere, som i hvert fald 3-sæsons, også for nogen som 4-sæsonskvilde. Hvor de vejer et sted mellem, den her var omkring 550 gram op til 700 gram. Så du får noget ret let, som er, du kan bruge længere hen i sæsonen, måske ikke hvis det er 20 grader om natten, men i hvert fald op til 15 grader om natten kan du bruge det. Som er meget komprimerbart, og som ikke er, altså vi snakker for 3.000, men stadig mellem 2.000 og 3.000 kroner. Så det koster penge bestemt, men så får du også et high-end produkt, som holder i rigtig lang tid. Jeg vil egentlig gerne vise min egen kvilte, så sådan for at vise lidt andre typer også. Det her det er min sommerkvilt, som jeg bruger. Jeg bruger den egentlig ned til 0 grader måske, mange gange hvis jeg sover i en bivipose. Det er en Gram Expert, det er en fiberkvilt, bruger Apex 67 tykkelse, som er sådan det tyndeste af den type isolering, man kan få. Ikke særlig tyk. Har sådan lidt samme opbygning, som vi har set ved nogle af de andre. Du har en lynlås her, så du kan åbne den helt op, og så indsnøring hernede. Så har du sådan en knapper, så du kan knappe dem sammen. Og så er indsnøring heroppe også ved hovedet. Og igen, altså noget elastiksnor her. Den vejer lige under 300 gram og fylder meget lidt. Og fungerer ret fint, specielt hvis man er sådan på ture, hvor du godt kan risikere at få det lidt vådt. Altså jeg bruger den tit, når jeg sådan kører meget minimal oppakning, fastpacker eller lignende, hvor jeg ikke sover i telt, men sover enten i bjørkpose alene, eller så måske under en tarp eller sådan noget. Så den er meget fin til det. Så har jeg min egen Cumulus kvilt, som er en 250 Cumulus kvilt, som er, de sætter endda sådan nogle små custom made i den. Den er ikke lavet i helt samme stoftype, den er lavet sådan noget, der hedder Torrey Artastic, som er deres letteste stoftype, og så har den en lille smule højere fill power dun i, det er 900 fill power, som er hydrofobisk behandlet. Den vejer lige 380 gram, og det er egentlig den, jeg bruger her om vinteren. Sover ned til en minus 15-20 grader med det tøj, jeg har med typisk i den her. Det vil jeg ikke anbefale de fleste at gøre, men det er bare for at sige, at man kan godt sove meget koldt i en kvilt også, specielt hvis man er vant til det og forstår, hvordan den fungerer. Så lige knap den sammen her hele vejen hen, og måske sove i en tynd fibertrøje eller et eller andet. Typisk sover jeg i en tynd uldtrøje, lidt tyndere end den her, jeg har på, så har jeg så hætten hen over hovedet for at give varme der. Det fungerer rigtig godt. Så har jeg også en anden kvilt, som er lidt sjov, faktisk også rimelig lækker. Det er en Astucas kvilt, en lille spansk firma. Fyr, der hedder Marco, der laver dem her. Fiberkvilt igen, det er så
Apex 133 tykkelse, som lige er sådan cirka dobbelt så tyk som den før. Den vejer lidt over 500 gram. Igen, du kan åbne op hernede, du har knapper. Du kan lukke til heroppe langs. Den har så ikke indsnøring heroppe. Ideen med den her er, at den er en lille smule for lang her henover, så du lægger den sådan set hen over hovedet. Det synes jeg egentlig også fungerer meget godt. Og så kan du bruge den som poncho. Den har sådan en åbning her, så man kan bruge den som poncho. Det kan jeg lige prøve at vise. Så tager man altså på sådan her, så kan man så knappe sammen her. Og så er ideen, det er en god idé også lige at knappe fodboksen op. Så er ideen, at man kan bruge den i lejren. Som i stedet for at have en meget, meget varm jakke, så har man så den her. Og har den på, og kan snøre til her. Og er ret varm, altså som en meget, meget varm dunjakke, vil jeg sige. Virkelig lækker, hvis man er sådan på lidt mere stille tur, hvor man ikke har så travlt, og hvor man har en del tid i lejr. Der har den tit med som turleder for eksempel. Så kan man lige sætte fødderne her i og sidde og nyde udsigten fra morgenen af, så egentlig sidde helt indsluttet, men stadigvæk have noget. Og den kan, altså, den er ikke lige så mobil som en jakke, men man kan sagtens gå rundt og lave ting. Så kan man bare tage armene op en gang imellem og få lidt varme der. Så virkelig fint, det er sådan en multi-purpose stykke udstyr. Men det var altså sådan generelt, hvordan en kvilt er opbygget, og hvad muligheder man har. Altså enten lukket, som på den her C-Pax her, fodboks giver lidt mere varme, og gør det lidt lettere. Omvendt har man ikke helt så meget fleksibilitet, hvis man nemt får varme tager, eller nemt får varme. Og så har du så de lugtbare fodbokse her, typisk med lynlås eller med knapper, hvor man så kan åbne op hernede, og hvor der er sådan, enten er eller ikke er sådan doom-tubes hernede. Og så alle sammen, ej, de fleste af dem kommer med fastspænding. De helt lette har du typisk ikke fastspænding på. Men det er jo lidt om kvilte, altså den her sådan, hvad skal man sige, egentlig ret gammeldags type soveting, som folk har brugt i mange år, men som er blevet sådan genopdaget her med letvægtsvandring, og som mange er gået over til at bruge, både fordi det er lettere og fylder mindre, men også fordi, at der er mange, der oplever, at det er mere komfortabelt at sove i. Det minder mere om almindelig dyne, så det er lidt mere komfortabelt. Du sveder heller ikke helt så meget på stoffet, fordi du ikke ligger på det, så du har ikke samme tendens til, at det skulle vaskes som en sovepose, hvor du ligger på hele undersiden af soveposen og ligger og sveder på det. Selvom du har silkelagenpose eller andet i, så kommer der stadigvæk noget sved i det. Det samme problem oplever jeg ikke helt med kvilte, at du har behov for at vaske den på samme måde nogle gange. Ja, det var lidt om kvilte. Hvis der er spørgsmål, så endelig skriv i kommentarfeltet nedenunder, så skal jeg forsøge at svare på den. Men jeg vil sige generelt, hvis du finder det lidt klaustrofobisk i en sovepose, så prøv det her med kvilte af. Der er rigtig mange, der finder, at det er en bedre løsning end soveposer. Og så er det mange gange også både billigere, lettere og fylder mindre, kan man sige, og har en mindre tendens til at gå i stykker i lynlås og andre ting end en sovepose. Der er bestemt også mange, der har stor glæde af deres sovepose. Det er ikke for at sige, at kvilt absolut er bedre, men det er i hvert fald et godt alternativ til dem, der vil prøve noget andet. Nu kender jeg lidt til mulighederne. Det kan både købes inde på Cumulus hjemmeside eller direkte fra USA, eller man kan bruge Outdoorians her, som både sælger Enlightened Equipment og C-Pax, eller du kan gå ind på Astucas eller Graham Expert, som jeg viste hjemmeside. Det er europæiske firmaer, og så kan man snakke med de her, der laver dem og få lavet størrelseskonfigurationer, hvor brede de er, hvor lange de er, hvilke type stof, farve af stof, hvor meget isolering osv. man vil have i. Det er også en af de smart ting ved det her cottage firma og custom made grej her, at man virkelig kan tilpasse det til sine egne behov, til hvor varmt det skal være og ens kropsstørrelse og de her forskellige behov. Så jeg håber, I kan bruge det til noget, og endelig stille spørgsmål, hvis det er.